Hej og velkommen til Wicked Mantis kanalen. Og nu vil jeg prøve at lave en video på Planet Coaster. Jeg laver speedrun, og jeg kan man sige første gang laver gameplay eller laver speedrun build up videoer på Planet Coaster. Så det er faktisk et første forsøg af mig. Her kan jeg se, at jeg skal være prøve, som jeg kan få vejen til at være lidt mere lige, og jeg er i hvert fald rigtig god til at lave Sims huse, synes jeg selv, men det kan godt være, at der kommer et Sims 4 video eller 3 video, Sims 3 eller 4 videoer, men det er i hvert fald starten på at lave noget speedrun. Og så kan jeg se, at jeg prøver faktisk at finde den idé, jeg vil lave i en cowboy-tema. Faktisk var det ikke som regel, det var bare et hus, jeg ville lave et eller andet. Men det udviklede sig stille og roligt til at være nærmest Texas cowboy-tema-agtig. Og som I kan se her, så tager det virkelig initiativ til at finde de rigtige ting, og mange af de ting, jeg har lavet, har været, hvor jeg har slettet og lavet om og justeret, og her er jeg første gang prøver de nye system. Jeg har ikke prøvet at lave bygningen forbundet af før i det her spil, så jeg har været igennem grundlæggende tutorials og sådan ting, og se videoer, for inden jeg gik i gang, så det er lidt sent nu. Her kunne jeg have stadigvæk newbie, fordi jeg kunne have sat det sådan, at det blev lidt mere bedre, men det lærer jeg hen ad vejen af videoen. Og ja, og så tænkte jeg, hvad kan jeg gøre, hvad kan jeg gøre? Så tænkte jeg, et skilt, som startet, og så tænkte jeg, hvad skal jeg bruge det til, og så fandt jeg så ud af at lave dobbelt lag. Tænker, det kunne godt være en god idé, hvor det andet var lidt hvidt, og det andet var lidt udvendigt på en anden måde, så det har en anden facade i huset indvendigt, og ja, det kunne jeg godt lide. Jeg ved bare ikke, at det kom nogle konsekvenser, da jeg gjorde det der. Men jeg synes, det var fedt nok at have, at der skulle være to farver, både en vej og en anden vej. Det er ikke ligesom Sims, hvor du kan vælge tapet. På den måde her skal du nærmest gøre det fra bunden af. Eller, det ved jeg faktisk ikke, om man kan bare trykke på den knap, hvor det hele bliver. Ja, der er konsekvenser, hvor alt ikke lige blev som det var. Og så fandt jeg den der, og så tænkte jeg, den skal jo sættes på ved vinduet eller ved dørene, så folk kan gå ovenpå og kigge. Det var min plan i hvert fald. Og ja, jeg skal lige justere det her. Sådan. Og der er lidt problem. Der er sådan nogle, det kan ikke omjustere, så jeg tænkte, hvad kan jeg gøre, hvad kan jeg gøre, hvad kan jeg gøre? Jeg havde nogle problemer, hvad egentlig spillets begrænsninger havde, og hvad den kunne. Så jeg må komme med nogle idéer, hvad jeg egentlig kunne gøre. Og jeg lærte hen ad vejen stille og roligt af mig selv. Og der var et lille uheld, men jeg tænkte, jeg fjerner lige alt det hvide, fordi det gav et dårligt, hvad skal man sige, det nærmest viste sig at være gennemsigtig. De så brune murbrokker, de kunne ikke ses, så jeg må gøre det på en anden måde, og jeg så sagde, at jeg det på igen, selvom det hjalp lidt, og så prøvede at finde noget smart, og så tænkte jeg, det der, det kunne være godt, og men stadig kunne man se det hvide tapet, eller hvide væg indenunder, tænkte jeg, ej, nu holder det altså. Så her var lidt nogle justeringer, og jeg tænkte, at det kan ikke passe det sig sådan derude hele vejen. Men så lavede jeg lidt sådan nogle forskellige ting. Jeg satte sådan nogle på, jeg anede ikke, om det kunne lykkes, og hvordan det skulle se ud. Men og der var så meget, jeg skulle prøve at finde, hvad der kunne passe.
Det var så fandt jeg gulv, eller i hvert fald tag kunne man bruge, så jeg fandt lige det der passede der til og fjernede lige det der skulle, så jeg lige rettede det. Og det kunne være interessant at lave en park. Det er en park jeg er i gang med, og forlystelser kommer på og sådan nogle ting. Hvis den her serie, den er ikke en serie endnu, men hvis det her bliver en serie, og den får rigtig mange abonnenter og likes i den her, så vil jeg selvfølgelig fortsætte og gøre det til en episode. Ja, og se hvor langt jeg kan komme i gang. Det vil se rigtig godt ud, og håber jeg, det kan være, at det ser hæsligt ud for jeres øjne, men jeg synes, jeg har da gjort det rigtig, rigtig godt, og jeg må sige, at for at være nybegynder i at lave huse i Planet Coaster, må jeg sige, det må jeg have gjort godt, og også jeg begynder at udvikle, at det kan det, og det kan det, så jeg prøver lidt meget også. Det har taget mig rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Og jeg her er jeg ved at teste om nogle ting. Jeg griner lidt, fordi jeg synes, at jeg var faktisk lidt frustreret over det. Jeg var lidt og sådan ting. Så jeg er glad for, at man muter lidt. Fordi her var jeg altså sgu ret irriteret over, at jeg ikke kunne få det igen. Jeg står og bandede og svoglede lidt mere. Så fandt jeg en løsning. Jeg synes, det der så ret fedt ud, at det sådan havde sådan en gennemgang, og jeg kiggede lidt, kan det gå anden? Vi kan bare lade det stå indtil videre. Og så vil jeg prøve at lægge nogle væg til oven på det hvide. Jeg gad ikke det der med det der hvide, det stak frem, eller det kunne ses igennem, så opgav jeg det. Jeg blev lidt irriteret der, så jeg fjernede det hele igen. Og jeg tænkte, ja, men så putter bare det hele på igen, som det skulle være. Og det kan være, at der sker noget ændringer i senere hen. Og jeg synes, det bliver fedt. Og så begynder jeg at sætte nogle mannequin, sådan nogle robotter op, som kunne spille julemusik. Det er jo snart jul, så det passer nok. Vi er i november, så der er snart ikke lang tid tilbage til det passer. Så jeg begynder at lægge noget der. Så jeg prøver for det, og der var der et hul, eller der var en mellemrum imellem jorden, og der tænkte jeg, at der kan jo bare stille nogle stolper op eller et eller andet. Jeg ved ikke, om det ser forfærdeligt ud, men jeg synes, det ser pænt ud, fordi det er del af huset, kan man sige. Men det kan være, at jeg forbedrer det senere. Og der rettede jeg så vejen her, ved at rette vejen. Så det passer lidt bedre til. Fordi jeg kunne ikke lide, at det var lidt skævt. Ikke fordi, jeg tror ikke, jeg har ADHD, men jeg kan godt lide, at tingene skal være ret pænt lige. Fordi det synes jeg for det meste steder, når man kommer i forlystelse i Tivoli eller et eller andet, så er alt bare pænt og lige. Og så tænker jeg, så må det blive sådan, det gør jeg sgu ikke så meget. Og så, nu begyndte jeg så og stille og roligt at finde nogle idéer, hvad jeg kan bruge til at lave indvendigt af det. Der var nogle problemer. Jeg puttede sådan nogle ATM'er, hævemaskiner, og den satte jeg 80 stykker af, fordi hvad nu hvis den her park blev så populær, at folk blev oversværmet i fremtiden, så kan man lige godt putte 4 på. Og der prøvede jeg at se, om jeg kunne sætte nogle veje ovenpå, så de kunne gå ned. Men det opgav jeg. Ja. Og så prøvede jeg her og se, om jeg kunne få nogle ting sat sammen i de andre, og se, om jeg kunne gøre. Men jeg tænkte, ej, det lykkedes ikke. Jeg var stadig newbie. Nu ved jeg, hvordan man gør, fordi man kan justere bredden og justere, hvor meget den skal bøje og sådan ting. Det vidste jeg ikke så meget før, fordi
Jeg har mest kun rollercoaster og parken. Ikke så meget med at bygge, men det lærer man hurtigt af nu, at man kan lidt mere, og det er sjovere at lave, man har bygget for sig selv. Så nu begynder jeg at bygge lidt fra indvendig, og som man kan se her, og det har taget mig nogle minutter at justere, hvordan det kan hænge sammen, og der ser det, jeg vil gerne have, at det skal se perfekt ud. Så jeg har valgt, at det skulle have sådan nogle, og så retter jeg selvfølgelig til. Jeg kunne simpelthen ikke få det til at være. Jeg tror, jeg har lidt ADHD, fordi alt skulle bare være så perfekt. Og jeg skulle bare have det til at fungere. Og så prøver jeg igen. Alt skulle bare være lige. Og så opgav jeg det igen. Det irriterer mig lidt. Og så fandt jeg så ud af, at man kan justere lidt. Og ja, og så vejen blev lidt mere lige, håbede jeg. Og så lavede jeg en lille vej her, fordi der tænkte jeg, at der skulle være nogle shoppingsteder og en restaurant. Det var faktisk sjovt, og her byggede jeg så videre. For at udvide det lidt. Som I kan se, så sker der lidt udvikling. Det bliver indendørs, inden man kommer ind til selve parken, havde jeg tænkt på. Og så kommer man ud oven bag lokalet, kalder jeg måske. Og så ser man bare den flotteste park. Man kommer efter, man har været ind i ATM og nogle shopping og restauranten. Det kan være, at der kommer nogle flere i fremtiden. Så meget har jeg ikke nået, inden at min computer fortalte faktisk, at jeg ikke havde mere plads. Så når den her video er slut, ja, så er der faktisk, så må jeg undskylde, at det lige sluttede, mens jeg var i gang, fordi jeg vil have afsluttet lidt bedre omgivelser, men nu må vi se. Så I kan se, så begynder jeg at customize lidt mine idéer med nogle shoppingcenter og sådan ting, og se hvordan jeg kan gøre, og jeg synes det så lidt fedt ud, det jeg gjorde, og jeg prøver lidt at være og se om det lykkes at gøre det, og jeg vil have en dør i hul, men det lykkedes ikke rigtigt. Jeg blev ret irriteret der, fordi der var et lille bitte hul, og så prøvede jeg at diktere, som det hjalp. Så var der noget i vejen. Prøver lige at sætte sådan nogle mønstre døre på. Luftgelænderagtigt, tror jeg. Jeg prøvede hele tiden at forsøge, om der var noget, der passede. Det er nej. Der var nogle frustrationer lidt, men ikke så meget. Men jeg kan blive bedre til det her. Det tænkte jeg i hvert fald. Og jeg tænkte, det der kunne være fedt, men det jeg tænkte, det kunne være personalegang, gå igennem der for at komme til deres arbejde. Så jeg sagde, nej, det opgav jeg. Det opgav jeg. De kan have en bagindgang i stedet for så. Og det tænkte jeg. Så fandt jeg nogle logoer. Som passede med, at de kan se, hvor de købte tingene henne. Der kan man købe en hat, nogle forskellige hatte og masker og sådan ting. Og jeg tænkte, den var stor, så sætter jeg der en Just a Momento og en ballon butik. Og jeg synes, jeg blev ret tilfreds. Nu har jeg fået, det blev pænt. Så så tænkte jeg, at jeg ville lave en restaurant over på den anden side. Det blev noget af et opgave, det kommer I nok til at se. Der er allerede nogen, der går ind, selvom der er ikke noget, der kan ses. Så her forsøger jeg også at prøve at lave noget fancy her. Som jeg ikke rigtig synes, det lykkedes. Men det skal nok blive en fed episode, hvis
hvis det her bliver noget værd at se. Og så vil jeg prøve at lave vinduer her. Eller, og se om det kunne lykkes. Tænker, ej, det skulle have noget bedre. Glas var noget en idé, og så jeg prøvede lidt forsøg på, hvordan jeg kan få glasset til at være der. Så jeg skulle finde nogle idéer til, at det skal være en restaurant, folk kan kigge ud af, så folk kan se, at der er folk, der går i butikkerne. Så der var lidt forsøg her. Og jeg blev lidt irriteret over, at er der ikke nogen andre måder at gøre det på. Så det vindue, det har taget mig måske lidt længst tid for at finde ud af, hvordan jeg kan sætte vinduer og sådan ting op. Jeg prøvede at komme med nogle andre farver for at gøre det lidt mere kontrast. Men jeg kunne ikke rigtig, og jeg lærte lidt, at man kunne gøre sådan nogle ting. Og her fandt jeg glasset, gennemsigtigt glas, men jeg blev så irriteret, jeg kunne simpelthen ikke få det til at ramme. Det er nok det, jeg har prøvet at forsøge flere gange, og hvordan jeg gør og sådan ting. Det var svært. Det var faktisk rigtig, rigtig svært at finde ud af, hvordan man egentlig kunne sætte vinduet, eller glasset, vinduet på uden problemer. Så tænkte jeg, hvad nu hvis jeg gør det her ligesom Sims, så klikker det nok automatisk på. Det var sådan lidt forsøg på, hvordan jeg kunne få det til at virke. Og så drille kameraet lige der. Så sætter jeg dem der på, og der kan man se i hvert fald, at de vinduer og sådan gik ikke som jeg vil have. Så vil jeg prøve at finde gulve. Der er nemlig ingen gulve i Planet Coaster. Der var det lidt tricky, hvordan man kunne sætte en pæn gulv til en restaurant. Ja, det irriterede mig lidt her, og gemt lige imens. Så det har virkelig taget mig rigtig lang tid. Hvis jeg ikke havde speedrun, havde det nok taget mig 2 timer. Måske mere. Det har jeg ikke lige tjekket, inden jeg havde trykket på speedrun, men det har taget mig rigtig, rigtig lang tid om at finde ud af, hvordan jeg kan lægge gulvet ned på fladet, så jeg kunne lave det som et ja. Her kan I se, at jeg er ved at justere lidt med væggene, så de ser lidt tykkere ud og gemmer glasset. Det er ved at se noget pænere ud, stille og roligt. Og ved at forsøge at og finde i hvert fald den rigtige. Jeg er virkelig meget men jeg synes det blev godt. Jeg har taget mig rigtig tid til det, og det skal man nok. Lige meget hvad om det hele skal bare være perfekt på første forsøg. Man har nogle fejl, og man lærer af det, og man bliver bedre hen ad vejen. Så det her bliver nok ikke den sidste episode. Så jeg håber, I vil kunne lide det her. Ja, jeg prøvede mange forsøg på det gulv, og jeg prøvede min egen måde at se, om jeg kunne lave nogle gulv. Men det irriterede mig også rigtig meget. Så jeg prøvede at se, om jeg kunne gøre det på min måde. Men det er en måde, som tog godt nok lang tid om at lave gulv. Så man kan sige, at det var en primitiv, eller en bøvlet for mig selv at lave. Og så begyndte den at gøre det der. Jeg tænkte, ej, nej, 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 lad nu være med det der, lad nu være med det der. Nå, tak. Og nu gør den igen. Hvad skal jeg gøre? Så blev jeg irriteret. Jeg blev lidt irriteret. Jeg må finde en anden løsning. Jeg tænkte, så kan jeg lave det her imens, tænker jeg.
er faktisk blevet rigtig, rigtig pænt i der, hvor jeg er nået til. Og jeg opgav det der. Jeg tænker, ej, der må simpelthen være en nemmere måde det her. Det kan ikke passe, at man skal gøre det her hele vejen til at lave en restaurant. Gulvet. Og det irriterede mig rigtig meget. Og så pludselig så virkede det bare. Jeg tænkte, nå, hvorfor gjorde det ikke det som starten? Nå, skulle bare lige justere den første række. Og jeg synes lidt, det var lidt irriterende. Der. Så. Og så kunne jeg bare gøre det fremover. Duk, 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 duk. Og så ville jeg også gøre det på den anden side, men der irriterede det mig også. Og jeg tænkte, åh nej. Hvordan gør jeg? Sådan, så gør jeg bare på den måde. Og så fortsætter jeg bare duk, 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 duk. Og det tog mig virkelig pænt frustration. Og også nogle af det stak ud, og jeg tænkte, nej, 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 nej. Det kunne man nok gøre. Men jeg fandt faktisk en alternativ, jeg faktisk har fundet på YouTube. Eller i hvert fald på. Jeg læste, at man kunne bruge tag til at lave et gulve. Og ja, det brugte jeg så i fremtiden. Og det er. Nu prøvede jeg at lave stole og sådan ting. Og bænke, men så fandt jeg ud af, at bænke kunne ikke lægges på væggene. Den betegnes som vægge. Jeg tænkte, hvorfor kan det ikke? Hvorfor kan jeg ikke sætte den på? Så brugte jeg tror det var kufferter som sædebord, som bænke. Det var ideen, fordi at jeg kunne ikke bruge madbænke, jeg kunne ikke bruge spisebænke, rigtig spisebænke. Så brugte jeg kufferter til at bruge som som stol. Og brugte jeg en mands til at ligne, at der er nogle folk, der sidder og spiser. Men det så lidt sjovt ud, fordi at det ligner som om nogle skød og alt muligt. Det opgav jeg ret hurtigt. Og det er alt, hvad jeg har på videoen indtil videre. Så jeg håber, I vil like og abonnere jer nye. Håber, at den her serie vil være fedt, så jeg skal fortsætte. Så tak, fordi I så den her pilotvision, første episode af Coaster, Planet Coaster. Så jeg håber, at vi ses igen. Hej.